Vi har fundet Henrik, som vi har lavet flere udsendelser med, og han laver en hemmelig udstilling her nede på B&W-grunden. Nu er det jo selvfølgelig banken med Henning Larsens bankbygninger i baggrunden. Det er et fantastisk sted i København, det her. Den her mur, der, den har jo været... der har været noget på det her rum her, men en maleriudstilling, det er første gang. Jamen, det er det nærmeste, vi kommer en bedemur her i København. Så jeg ikke. Og så derfor er det vigtigt, at man bruger rummet, som arkitekterne bruger rummet, så bruger kunsten rummet også her nu. Og du er sat flot i ramme med Henning Larsens fantastiske svævende kontor. Ja, for søren. Og det kan vi huske fra en af de andre udstillinger, hvor jeg bruger Henning Larsens arkitektur på et af billederne. Men her er hovedtemaet jo mere abstrakt. Et billede om bevidstheden og om underbevidstheden. Hvor underbevidstheden og bevidstheden mødes. Det næste, som handler om fornuften. Hvor som bliver revet i strimler. Ikke? Lad os tage at bryde fornuften lidt. Ikke? Så kommer der billedet, der er rejst på højkant. Det kunne være drejet. Det kunne være brudet, østen, mellemøsten, brudet. Det næste, det er tabuen. Det er, hvad er det der med manden og kvinden og balancen, og det er næsten det japanske udtryk der. Så kommer der Science and Cocktails, inden trilogien i de tre grundfarver skærer hele muren der. Det er de tre grundfarver. Det er et science-billede om sensualitet. Det er et billede, hvor det er den blå pigment, som er det afgørende. Og så er der en stor frotage, altså en stor rids, som ligger ude ved Islands Brygge, jeg har froteret. Så der er vi over i klassisk maleri. Ja, det er målrettet. Men det er de tre grundfarver, der har været. Jeg ville skabe de billeder, så de kunne hænge hernede. Ikke? Giver du noget for det? Ja. Jeg brugte 75 kroner på Roblox og små skruer. Men du har ikke betalt leje for lokalet? Nej, jeg har ikke brugt leje på lokalet. Jeg har kontaktet ISS, jeg har kontaktet ATP, jeg har kontaktet Nordea og fortalt dem om projektet. Og de har sagt ja. Man skal have tilladelse. Ja. Vi har jo fået fede billeder, som vi plejer. Og tak til Christiania TV, der endnu en gang er i rummet og er der hver gang. Yeah. I very often stay here.